Hej folkens! Hej folkens, det her er ikke Minecraft Expedition. Det var ved at sige præcis det samme. Det her det er en infovideo, det er faktisk det sådan, at det plejer vi ikke at lave, men nogle gange kan man faktisk godt se, at det er en god idé, vi laver en infovideo en gang imellem, fordi at det er den bedste måde at få beskeder ud til jer derude. Og vi har ret mange ting at så sige, og i det her tilfælde, ja, vi er i Minecraft, men det er mere fordi, at vi ikke er sammen lige nu, så har det et fint billede af os, som er firkanter. Normalt så vil vi have optaget det her, hvor man kunne se os, men... Nu tog vi det i Minecraft, fordi det er sådan lidt... Vi skal gerne have lavet det til i morgen, og... Ja. Det var lige det hurtigste, sådan, at lige få det op at køre. Så ja. Vi har fire vigtige ting, i hvert fald lige, som vi i hvert fald har planlagt, vi skal fortælle om. Som vi rigtig gerne lige vil fortælle jer om derude. Yes. Den første er, at vi kommer til en sådan en anime-gaming-konference, der hedder Kodachikon. Jeg tror faktisk, det er den første, vi er til. Men den foregår ikke i Danmark. Den foregår i Sverige. Det foregår lige efter Malmø. Det er sådan lige over grænsen. Så man kan faktisk godt køre derover teknisk set. Det er lige over... Det er ikke så langt væk fra Øresundsbro. Så jeg vil ikke forvente, at der nok så mange af der vil komme. Men hvis I vil, så... Så ved jeg, at vi er derovre. Altså, det er mere for en påmeldelse for sådan at fortælle jer, hey, hvor er man sammen så heldig for tiden? Ja, der kan I hvert fald komme og møde os. Der er vi sammen med Lasse med hatten, og vi tager vi derover og hygger os. Det er fra den 14. til den 17. maj. Det er lige omkring, er det ikke Store Bededag? Eller sådan noget? Nej, ja, efter Store Bededag. Kristi Himmelfart er det. Ja, det må det være lige, der. Det er lige der, så det er sådan en friperiode. Så sådan... Der tager vi i hvert fald over sammen, og det bliver rigtigt. Ja, man er faktisk fri alle dagene der. Nå, godt tidspunkt. Så det er 4 dage. Sverige, Kodachikon. Det bliver rigtigt. Det håber vi bliver rigtig hyggeligt. Det glæder jeg mig til. Det bliver super. Altså, jeg har aldrig været til en con før, så jeg glæder mig faktisk lidt. Jamen, til det. Jeg har heller aldrig været til sådan noget der før, og der skulle også være lidt med, der skulle være lidt gaming i det og sådan noget. Og det skulle også være, og det skulle vist også være ret stort, fordi de vist holder et 10-års jubilæum eller sådan noget. Ja. Så det bliver i hvert fald rigtig, rigtig spændende. Det ser vi virkelig meget frem til. Det glæder vi os rigtig meget til. Og nu når vi snakker events, så kan vi også fortælle om GG Festival. I har bemærket, at der var en trailer-video, eller sådan en teaser-agtig noget på vores kanal. Men vi har ikke rigtig haft mulighed for at fortælle vores side. Ja, man kunne se, at Gex og Benny prøver at opsætte et helt stort, kæmpe lagen over i lokomotivværkstedet over i København. Og sjovt nok, så er det så ikke særlig hyggeligt. Så er det så mange, der er ligesom en masse personer derovre. Og det er også det, at vi vil sige, at jamen, vi har kommet til at holde det her lagen, og det er Gonsus første gaming festival LAN, skorstrup whatever. Og der er enormt mange pladser, og vi håber virkelig at komme til at se rigtig mange af jer derude derovre. Hvis I er interesseret i sådan nogle events her, jamen, så kan vi kun anbefale jer, at I prøver at komme til det her. Altså, vi er her jo, altså. Hvad vil vi ikke ellers forvente? Det tegner til at blive rigtig stort, og... Det bliver stort, og ja, det er os, der har styringen over det. Ja. Det bliver rigtig spændende, og vi glæder os rigtig meget til det. Og vi håber i hvert fald at så se jer derude til det. Vi ser virkelig meget frem til det. Ja, og vi kan sige, at billetsalget starter vist i starten af maj, hvis alt går efter planen. Så datoen, det var den 26. til den 28. juni. Yes. Og bare lige for at minde jer om det. Ironisk nok er den 26. juni min fødselsdag, og det er den dag, som Rita bliver student. Lad os bare sige, at jeg bliver ekstremt stresset på det tidspunkt, fordi jeg bliver både student, og bagefter er der studenterkørsel, så det er sådan det, lidt... Det er først senere. Det er, den det er anden først dag. Senere, men det er sådan alligevel, der kommer til at ske meget i den her måned. Og, så I kommer både til at opleve mig med fødselsdag, og som Rita sandsynligvis går rundt med... Studenterhue på, hvor hun lige er blevet student også. Eller synes, det vil jeg håbe, du er. Nu bliver jeg helt bange. Ej, det er nu du. Bliver sådan lidt nervøs. Det bliver det, er jeg ikke i tvivl om. Okay. Det kan du ikke, du kan ikke undgå ikke at blive det. Du har to af de stærke fag. Du har teknologi og teknikfag. Det skal nok gå. Jeg ved ikke, om det er min stærke fag som sådan. Men for 10. Ja, nu var vi lige... jeg faldet lidt. I teknologi? Nej, teknologi der er 10. Ja, men det var problemet med, at det er en mundtlig eksamen, så man er selvfølgelig lidt bange for, at man kommer til at formulere sig forkert, eller at ens gruppemates, de får højere karakter end ens selv. Den del er man altid bange for. Ja, jeg hader den der. Ja, man er virkelig bange for den del, fordi det bare sådan skal det ikke være. Så ja, I kan også høre, jeg får også... Det kan egentlig bringe os videre til næste ting, også det der med, at vi faktisk har meget at lave for tiden. Ja, vi har rigtig, rigtig mange ting, vi skal lave.
Og vi kan jo ligesom fortælle, at de ved godt, at vi skal snart til at flytte. Og der er faktisk på det her tidspunkt her, der er der faktisk kun omkring en måned og en uge tilbage. En måned og en uge til, at Rommel Samse forlader redden. Og det er ufatteligt kort tid faktisk. Det går virkelig hurtigt. Jeg synes ikke, det er ret lang tid siden, der var 3 måneder, og nu der... Ja, nu er der halvdelen igen. Altså, tiden går ufattelig hurtigt. Så vi kan i hvert fald sige, at ja, vi står til, at det kommer til at blive noget travlt periode, fordi lige præcis efter Kodashikon, der har Samrita et læseferie, og kommer der til at være eksamener, og i samme periode skal vi også til at planlægge lidt og sørge for at få anskaffet ting, såsom f.eks. sådan noget. Alle de der, du ved, der er så mange kedelige ting, man skal anskaffe, sådan noget som bestik og... Altså bordbestik og sådan noget. Nu lyder vi rigtig kedelige. Køkkenting, generelt køkkenting. For eksempel sådan nogle ting som støvsuger og sådan noget. Og generelt... Uha, så er der støvsuger. Et spisebord. Få planlagt en masse af de forskellige ting, man skal have købt af møbler og sådan noget. Alle de der små ting skal vi have sørget for og i god tid. Og det skal vi gerne sørge for, sådan som vi, når vi... Så når vi får lejligheden, så vi kan begynde allerede at indrette det hele og sådan noget og gøre det hele. Så det vil så sige, at det en kombination af lejligheden, plus at mig som har læseferie, alligevel skal fokusere meget på mine eksamener, fordi det er mit sidste år, det gør, at Rommel Samse får en del travlt, men vi vil selvfølgelig stadig sørge for, at der er masser af indhold til jer. Vi vil prøve at se, om vi kan få det hele til at give mening. At vi stadig vil være i vores gode Rommel Samse-rytme, som vi er inde lige nu. Vi kan i hvert fald sige, at hvis der kommer til at være nogle fredage, hvor der ikke er mange ekspeditioner i den periode, så kan I godt forvente det. Så ved I hvorfor i hvert fald. Vi skal nok prøve at sørge for, at der er optaget en masse forud. Men vi kan selvfølgelig ikke garantere noget lige nu, fordi det er så virkelig svært at forudsige, hvad der sker i fremtiden. Ja, det er meget svært at forudsige, hvordan det hele kommer til at være. Det kan jo godt være, at vi... Det kan være, at vi kommer til at bruge 2 uger på at flytte ind. Det kan være. Det kan også være, at det ikke tager noget tid. Det kan være, at vi bruger 2 uger, før det hele står klar, og vores computer står klar, og at vi faktisk er flyttet fysisk ind. Det kan være, at det tager 2 uger. Og så kommer det ligesom til at være ret svært at lave Minecraft-expedition i mellemtiden. Men det kan også godt være, at vi bare i løbet af 5 dage, men så står det hele faktisk klart, og så er det faktisk bare nogle små ting, vi mangler forover. Og det ved man aldrig. Det er svært at sige. Det er første gang, vi flytter, og vi har ingen af delene, vi skal have med endnu. Vi har ingenting, altså vi har virkelig ikke noget, og ja. Vi skal have købt det hele endnu, og vi skal have skaffet det hele endnu. IKEA for the win. Så ja, det er lidt status på flytning, og vi kan sige, der kommer til at være vlogs med det. Der kommer nok også til at være vlog, hvor vi eventuelt måske kunne optage noget, hvor vi går rundt faktisk og kigger på møbler og sådan noget. Ja, fordi vi kunne godt forestille, at der er rigtig mange af jer, der har spurgt, om I kan få nogle vlogs, nogle flytte vlogs og nogle roomtours. Og jo, det skal I nok få, uden tvivl. Det behøver ikke spørge om. Selvfølgelig gør der det. Det skal der nok gøre. Det er et must. Og nu når vi har nævnt alt det, jamen, så kan vi nævne, at hvis I gerne vil have sådan nogle nyheder om os, og også vide, hvornår at vi udgiver videoer. Er det ikke også den sidste nyhed, by the way? Det er den sidste ting. Jamen hvis I rigtig gerne vil have nemt ved at følge med på vores kanal, og med at følge med både videoer og følge med... Hvordan tog du skade? Jeg har mistet alt min mad. What? Jeg har slet ikke mistet mig. Nå, det er fordi, du løber rundt, sådan! Ja! Sorry! Jeg skal snakke hurtigt, inden jeg dør! Okay. Men hvis I rigtig gerne vil kunne følge med i alle vores nyeste videoer, og følge med i sådan nogle nyheder, ligesom det her, for det er jo faktisk også nyheder, det her, jamen, så kan vi sige, at I kan gå ind og finde vores Notifier-programmer. Vi har både Notifier til Google Chrome, en til Android, dem kan I finde lige nu. I skal bare søge Robin Samse på Google Chrome eller på Android. Og vi får meget snart et iPad-app, som der også kommer til at Robin Samse, og den kommer til at have både nyheder og videoer. Og give beskeder om, hvor der kommer nye videoer af det. Det er ikke udkommet endnu, tror jeg. Det er ret svært at sige. Altså, vi optager det her om onsdagen. Det vil sige, det er torsdag i dag, den udkommer. Men det kan sagtens være, at Apple har godkendt den i mellemtiden. Det kan godt være, at jeg afviste den. Det ved man aldrig. De er rigtig svære, og de er rigtig svære at have med at gøre. Nogle gange, der er de færdige i løbet af 2 dage. Andre gange, der tager det 2 uger, før de er godkendt i ens program. Det kan tage lang tid.
Men det kommer der, jeg til at lægge en video op, hvor jeg viser programmet frem og viser, hvordan man downloader det og sådan noget. Sådan ting. Bare roligt, det er et gratis program, koster ingenting. Det kan I bare installere på alle jeres iPads. Så der vil I i hvert fald også få en masse nyheder. Så Svenske har i hvert fald brugt masser af tid og kærlighed på at så lave det her Notify til jer derude, som har iPads. Ja, fordi det kræver væsentligt mere at lave et program til iPad, end at gøre til Android. Fordi på Android kan du bare lægge det op, så er det bare færdigt. Hvorimod på iPad, der skal Apple lige kigge på det og sådan lidt. Næh, jeg synes ikke, det kan nok. Så afviser det bare ikke sådan. Så, men det håber jeg i hvert fald på, fordi vi ved, at der er rigtig mange af jer, som, ja, som netop bruger iPad, kunne I forestille os. Der er rigtig mange. Der er 60% af alle vores visninger kommer fra iPads, så. Så selvfølgelig skal der også være noget. Jeg har ikke lyst til at sige det, men nu siger jeg det nu. Selvfølgelig skal der også være noget guf til jer. Åh, oh, jeg hader det ord. Guf. Ej, ved du, jeg elsker guf, når det er til is. Jeg hader bare udtrykket. Nu skal det her ikke blive en Minecraft-ekspedition, for det kommer der i morgen. Ja, så stay tuned. Ja, stay tuned. Det kommer der i morgen, den 24. april. Yes. Og hvis I ser det her, den her video her, om et år, så nej, så kommer der ikke en nødvendigvis. Det ved vi ikke, men der kommer i hvert fald en den 24. april 2015. Jeg hader det der, når man kommer til at sige en video. Ah, der kommer det her i morgen! Og så spørger folk bagefter sådan, hvornår kommer det? Så sådan, det er en video, der er 3 år gammel. Hvorfor kigger på den nu? Det minder mig faktisk også om, at vores kanal snart er 3 år gammel. Vi er sådan nogle gamle prutter, er vi. Ja, det er vist den 21. maj, der bliver rummet sammen til 3 år gammel. Ej, hvor er vi sådan nogle gamle prutter. Ja, det er helt vildt. Men nu synes jeg, at vi ikke skal lave det her til en super lang infovideo, fordi de er altid kedelige, når de er mega lange og sådan noget. Så vi vil rigtig gerne sige rigtig mange tak for med. Jeg vil rigtig gerne spørge alle jer derude, hvad synes I om, at vi laver sådan nogle her infovideoer? At vi laver sådan nogle, hvor vi fortæller om, hvad sker der for tiden og sådan noget. Vi kommer til at lave vlogs. Uden tvivl. Men også bare sådan noget generelt, hvor vi fortæller lidt mere generelt, hvad sker der med kanalen? Ja, for vi kan rigtig godt bruge noget konstruktiv kritik omkring det her. Fordi det er første gang, vi egentlig har lavet en rigtig info-kanal-updates-video, og vi ved ikke rigtig, om det er den bedste måde at gøre det på, eller om hvad I synes om, at vi gør det sådan. Så vi vil rigtig gerne høre, hvad I synes om det. Yes. Så det må I meget gerne gøre ved at skrive ned i bunden, og selvfølgelig også, nu skal jeg være nederen. Jeg kan godt like den, hvis du synes, det er fedt, og vi skal lave mere af det. No, but. Det må folk selv bestemme. Generelt må I meget gerne like vores video, fordi det kunne være ret fedt at se, hvor mange der egentlig liker vores ting, hvis vi spørger om det. Ligesom alle andre gør. Nå, anyway. Det er ikke et krav, I bestemmer selv. Men indtil da, så vil jeg i hvert fald gerne sige rigtig mange tak for at I så med. Husk at sove rigtig godt, og kom godt og tidligt i skole, eller hvad nu man siger. Så vil jeg gerne sige bye bye. Bye bye.